Godmorgen, skattebasse. Jeg gider ikke være med her. Det er tredje søndag i advent, og du sidder her og hygger dig ved morgenbordet med morgenhår. Nej. Og jeg har en fugl i håret. Er du klar til dagens vlog? Nej. Vi skal have en lille søndagshygge-vlog. Jeg skal have vækket pigerne, når jeg har et par veninders vågne. Må det ikke julemanden har været i nat? Ja, det måske, kan da godt være. Måske kommer onkel Michael flyvende med julegaver til os. Fordi i de her tider kan vi jo ikke se familien der fra Midtjylland. En ting er sikkert, det her det bliver en mega hyggelig vlog. Godmorgen, musepige. Hold op, så er det også søndag. Så er det søndag med kamera lige i hovedet. Ja. Og julemanden har været? Ja, i går aftes. Og det var godt nok en hund, julemand. Jeg synes, det var lidt underligt. Hun havde lidt rødt hår og sådan. Og så var hun sådan, hu, hu, hu. Lad os se, hvad du har fået. Ja. Vil du ikke det der, han? Nej. Glitter-elastikker! Yay! Det vil jeg har hele tiden problemer med elastikker, fordi jeg har ingen... Du smider alle dine elastikker væk. Lad os bare sige det sådan. Ja, det er lidt lettere sagt. Så julemanden har tænkt, du skulle have en ordentlig start med elastikker. Ja. Så har du været til den næste uge. Jeg vil få noget nye næste søndag. Nej! Hvad er det? Strap-top. Okay. Mm. Er det sådan, at man putter under kjoler? Mm. Har Max også gjort det? Nej! Pringles! Nej! Den her, den er meget tynd. Nej! Jeg fandt solvand! Mora! Det bliver en god søndag, tror du ikke den? Jo! Yay! Der er sket mirakler. Lidt mascara. Hvor skal du hen, Musse? Jeg skal ud og købe adventskasse. Er julemandskasse. Nu er jeg ved at pakke julegave ind til vores morfar bedste. Dem ser vi heller ikke til jul. Onkel Michael, der kommer flyvende efter julegaver, han skal have den her gave med. I skal lige høre en lille sjov historie. Min mor, hun gik desværre bort her for cirka 5 år siden. Da min storebror og jeg, vi skulle rydde op i hendes hjem, så fandt vi denne dukke. Det er en dukke, som min mor, hun havde fået af en eller anden gammel moster. Og der var ingen af os, der kunne ende og smide den væk. Og der var heller ikke nogen af os, der gad have den. Den her dukke, den er simpelthen gået frem og tilbage imellem os. Den har ligget i min postkasse. Den har ligget ude i Trokkers bil. Den har ligget ude i en hæk. Nu tænker jeg, det er min storebrors tur til at få den tilbage. Så jeg pakker den ind i en kasse. Og så får han den i julegave. Han får lige nogle batterier med. Så er der også noget, der rasler i kassen. Spændende. Hvis du ser den her video, kære bror, så finder du ud af lige nu, hvad der er i din julegave. Det kan også være lidt overraskende. Ja, ja. Man ved aldrig. Onkel Michael har lige skrevet, at han faktisk lander her lige uden for Haderslev om en halv time. Så er vi på vej til Sønderjylland med pakker fra julemanden. Vi er bag i julemanden. Der var ingen sne, så familie Mønster lige bliver nødt til at have pakkerne flyvende. Glædelig jul! Og nu har vi mega travlt. Og Naja og pigerne, de er faktisk nede i byen og shoppe kalendergaver. Og nu vil vi prøve at køre ned i byen og se, om vi kan lede efter pigerne, inden vi skal ud og mødes med onkel Michael. Heldigt, piger. Ellers så var det tæt på, at I ikke kunne komme med ud og se flyver. Trokker han kastede bilen ind til kantstenen, bremsede hårdt, og pigerne fløj ind i bilen. Og nu er det ud på flyvepladsen. Så er vi ankommet til Haderslev Flyveplads. Jeg anede ikke, at der var noget, der hed Haderslev Flyveplads. Nej. Men nu er vi her, og lige om lidt så lander onkel Michael og tante Lone. Hvor er det en sød flyver? Glædelig jul! Arriveret! Rør ved propellen og vær rigtig glad ved den! Ja. Du er her! Det er jo julegaver! Nej! Jeg ved, hvad du er. Vi skal jo omkring Grønland også! Den er sej, bror mand. Pilot life.
Forever. Yes. Velkommen til Sønderjylland. Tak. Tak og glædelig jul. Glædelig jul. Så tager du lige en flyvetur, Musa. Ja. Ja. God tur deroppe. Tak. God tur hjem. Flyv forsigtigt. Ja. Hej hej. Hej hej. Vinket farvel til onkel Michael og tante Lone. Kammerat, det gik selvfølgelig lige ud, da han skulle til at flyve op i luften. Det er vi, der bytter de julegaver med julemanden op fra Nordjylland af. Nu tror jeg, vi skal have kastet nogle æbleskiver i ovnen. Og jeg skal lige nu se, om Max han er vågen. Ja, det er han ikke. Klokken er kun halv to. Klokken er kun halv to. Det er han ikke. Lad os tjekke. Godmorgen, Max. Ja, så jeg er vågen. Ja, du ser også meget vågen ud. Kom dog op, mand. Lad os gå da vågen. Hej, Minji. Hej, Minji. Hvad er det her, Mose? Det er gaver. Far står også nede på gulvet. Adventsgaver til mor og far? Ja, for syv. Godt, jeg fik mig, at du pakker dine adventsgaver. Det er helt vildt meget i adventsgaver, du får af dig. Det er en ny dyne. Er det en ny dyne, Mose? Prøv lige om den, og så om du kan lide den. 2,20 meter, så kan jeg da også være i. Den virker da dejlig, Mose. Ja. Julemanden har haft rigtig travlt, så den har faktisk ikke rigtig pænt. Det, altså, det kan jeg også godt bruge dig. Mm. Nej. Nej, og en Leo. Den lugter da godt, Smudje. Og en kop, tænker jeg. Verdens bedste far. Nej, Musse. Hey, Musse. Nej, hvor er du sød, Musse. Ja, ja. Hvad? Ja. Ej, mere chokolade. Nej. Tak, Musse. Det var så lidt. Ja, det er jo næsten jul. Nå, Musse, så er det min tur. Ja. Hvor er det spændende. Mor, ikke. Hvad? Hvad er det? Er det ikke gode gaver? Får jeg ikke gode gaver, da? Jo, jo, du har bare valgt den underligste mask. Nej. Tak, Musse. Jeg tror bare, jeg går hurtigt videre til den her. Er det også en kop? Nå. Verdens bedste mor. Bedste mor. Bedste mor. Verdens bedste, bedste mor. Og næste. Nej. Jeg må virkelig, hvad størrelse du skulle have. Strømpebukser. Small medium. Det passer. Gør det. Måske skulle jeg alligevel have haft Lars. Jamen, jeg får mine tykke lår ned i dem. Ej, hvor er det nogle gode gaver, skat. Det er helt vildt, hvad man får i kalendergave her i det her hus. Nej! Jeg elsker de her skildpadder. Og den sidste gave. Den store gave. Ej, hold op, hvad det var. En pianos. Nej, hvor er den fin. Ja, nej, hvor er nogle gode gaver. Wow. Nu tror jeg, vi skal have æbleskiver. Max, skal du ikke også op og se, om julemanden har været inde ved dig? Ej, har julemanden også været inde ved Max? Jeg har lige godt gået over, hva' Max? Nej. Hvad må det er, Max? Sikke eller mange pakker, vi får en høj held i søndag. Det må være Pringles fra julemanden. Ej, hvor heldigt. T-shirt. Nej, en træns t-shirt, skal den være. Nej. Nej, hvad står der på den? Nå, træs. Og det betyder? Træs. Det er nattøj. Eller det er du hygge. Dog. Det er nattøj. Du går der ikke i andet alligevel, Max. Der er der noget mere med, er der ikke den? Jo, der er også noget. Bare shorts. Nattøj. Ja. Der var han lige snu fra min julemanden her. Hvad var han? Nej! En chokolade. Din yndlingschokolade. Ja. Er det ikke det? Jo, det er rigtigt. Det er vist julemanden lige. Det er vist lige julemanden lige. Morgenmad. Præcis. Hvor heldig kan man være. Ja, det må man også. Ja. Min tøfter. Hej alle sammen.
og hjertelig velkommen til den her video. I dag tænker jeg nok, det var den underlige sted at starte en video. Ja, det var det. Åh, min sjø. Minnie er lige vågnet, men det er simpelthen Minnie, der skal være selveste hovedpersonen i dag. Minnie, kig op. Kig. Jeg kan ikke se noget for sit pandehår. Nej, Minnie. Nej, hun har lige fundet ud af, at hun vil lave en video. Det kan vi lige så godt. Det er søndag, og vi skal ikke andet. Og Minnie, den skal julevaskes. Ja. Yeah. Den plejer faktisk at blive vasket hver år til jul, så den kan være lækker. Nå, Musse, så er jeg kameramand. Ja, det er du jo. Okay. Jeg lægger det her kamera og tager dit kamera. Ja. Meget vigtigt med underlivet. Så, og så tager vi bare hængen. Det bliver så fint. Du fik en video i klassen, du skal. Ja, kom. Den er blevet så fin. Ja, det er blevet så fin. I gør lille skat. Hop lige ind på Nias kanal og se den video. Ja, det synes jeg godt nok lige der. Hvem kommer? Det kan jeg. Hej, Frikke. Hej. Åh nej, er det skiftedag? Yes. Skiftedag. Det er sådan, at Morten han har givet jer den der bamse, og så har den 7-7 ordning. Er det sådan? Ja. Nå, jamen ind på værelset med den så. Den fylder bare så meget. Hvad er der nu, Maxe? Skal du skal simpelthen ned og give den gas nede i fitnesscenteret. Nu skal jeg køre dig. Skal jeg køre dig? Nu skal vi have tændt stearinlyset, fordi det er jo 3. søndag i advent. Jamen se, hvor stor strålen bliver. Du skal putte den hen i stearinlyset. Mor! Kom nu hen i stearinlyset, mand. Mor! Mor! Ja, det blev ret dyrt tændstikket, det der. Og en til. Bare til. Yes. Manda. Så er det mini. Og se en sandsigt. Lysen er tændt, og vi siger tusind tak, fordi I så med. Nu skal vi snart i seng. Nu er klokken 6:30. Ej, stop dig selv. Ja, jeg kan ikke bare længe med, når vi er træt. Trokker, du har været træt hele dagen. Jeg kender ikke ham der. Nej, jeg har faktisk været træt hele dagen. Det forstår jeg ikke, hvorfor. Måske fordi du står lidt for tidligt op. Ja. Hvem er ham derovre? Jeg ved det ikke. Det er en, der står for tidligt op. Ja. Du er i dag menneske. Jeg er et B-menneske. Er du A eller B? Skriv det ned i kommentaren. Vi er B. Han er A. Tak fordi I så med. Ha' det rigtig godt. Håber I får julehygget. Og får ordentligt især for jeres mor og far. Ja, det er godt. Hej hej. Hej hej.